Judith, du har lige bragt dit hold i spidsen med 1-0 her i guldkampen. Hvordan har du det lige nu? Jeg har det selvfølgelig rigtig godt. Jeg vil selvfølgelig gerne vinde mit sidste kamp. Og at spille for sådan et publikum, det er selvfølgelig pisse fedt. Jeg er glad for, at jeg vandt. Nu skal jeg bare håbe på, at HK kommer igennem, og så tager den derfra. Første sæt, det var nogenlunde sikkert, men andet sæt, det blev en lille smule mere tæt med 21-19 til sidst. Hvordan kan det være, at det blev så tæt i andet? Jeg tror nok, at fra min side kommer der lidt nerver på. Jeg vil selvfølgelig gerne vinde min sidste kamp. Så bliver det tæt. Tæt er jeg forventet, men det er godt, at jeg lige fik den anden alligevel så.